Altså prøv at høre, Sten, havde vi ikke aftalt, at vi skulle ud og svømme? Klokken 6? Ej, kan du ikke fjerne dine klamme fødder fra morgenmadsbordet? Nej, jeg skal da strække ud, mand. Hvor vi aftalte, at vi skulle være over klokken 6. Ja, du talte om, at du ville ud og svømme. Jeg har aldrig nogensinde været med på den vogn. Jeg lægger sådan en kæmpe stor idrætscenter derovre, så prøv at jeg har... Hvad fanden skal man knippe her for at få en skive agurk og et glas vand, mand? Prøv at jeg har booket badmintonbane derovre klokken 10, og har været nede og købe bats og hele lortet, du. Du har købt bat? Ja, det er badminton. Du har ikke købt nogen catcher? Nej, jeg har... Altså prøv at der er en grund til, at det hedder badminton, ikke? Badminton. Det er jo ikke catcherton, vel? Nej. Har du overhovedet spillet badminton før? Prøv at, vi ses derovre klokken 10. Men jeg er udenfor, omklædt om en halv time her, og jeg synes, du skal gå med. Så løber vi lige en tur. Jeg tror sgu ikke lige, jeg har tid til. Jo, kom nu. Ses! God tur. Slutspurt, mand. Du skal altså have været med, Sten. Må jeg sige. Simpelthen, du, jeg så sgu en hest, du. Du så en hest? En rigtig hest, du, med horn og det hele. Nå, ved du hvad, vi mødes også på badminton klokken 10, ikke? Så jeg går lige ind og tager en hurtig dusch, og så er vi kørende. Vi ses i bilen.